det er ved at gå mok nu. Nu sker det. Nu ryger taget af. Da jeg skulle på arbejde i morges her, der er altså fans over det hele, der hiver i mig og råber efter mig, og tager fat i jakken på mig og råber, vi elsker dig, Jørgen. Det forstod jeg så ikke lige, men alligevel, ikke? Og det bare, de var helt vildt, ikke? Og uden for studiet, jeg kunne dårligt komme ind. Der er fyldt med fans derude, der bare vil ind. Prøv lige at stille om. Lad os se udenfor. Lad os lige se dem. Hallo. Kom nu, stag ind nu. Kom nu. Stag ind nu. Kom nu. Halløj, vi skal ind nu. Man kan få gratis røntgenbehandling derinde. Nej. Det bliver en iskold suppe i 80 liter stunke. Nej. Man kan få målt sine hænder derinde. Nej. De giver en eddike i en bowler. Nej. Man kan møde en uddannet fyr for kæreste. Screw her. Nej, man får et pas til Montreal. Nej. Luk nu op indenfor os. Luk nu op. De står derude, og de står der lige nu. Og de er bare helt vilde for at komme ind i det her staraffenland af cool folks, som er her i aften.